I sidste del af sløjtlæsning skete der er det magiske, at vores to oplæserdrenge faldt over noget, som de rent faktisk synes er godt. Lukas' bedste vand siden børnehaveklassen hedder Nora. Men pludselig en aften, hvor Lukas ligger og ikke kan falde i søvn, går det op for ham, at han er forelsket i Nora. Derfor beslutter han sig for at kysse ham en dag efter idræt. Og Nora kysser igen. Det er meget dejligt, de bliver enige om, at de er kærester. Men hvordan skal de dog forklare det til resten af verden? Nores forældre er cool med både tatovering og folk fra andre lande og bøsser, så det er en smal sag at fortælle det til dem. Lukas' forældre er desværre overhovedet ikke bog. Og nu er det deres tur til at høre nyheden. Lad os kunne tilbage til Jan og Jannik og høre, hvordan det går, når de læser sidste del af Drengen, jeg elsker. Kapitel 14. Hey! Smiler Nora, da han kommer ind i klassen. Jeg ja, er for en gang skyld kommet før ham. Det er han konsekvent i alle kapitlerne. Ja, ja præcis. For en gang skyld. Ja. Ja, ja. Det er fordi, der bliver sat op til, at ja, ja. det bliver en ting. Ja, ja. Ja, <laughs> <Sexuelt>. <laughs> Jamen, det er nok det. Nå, så kom du også først. Nej, ja. det plejer at være dig, der kommer først. Øh, nej. Det er aldrig mig. Hej! Smiler jeg tilbage, og jeg har virkelig lyst til at kysse ham. Men da det ikke er offentligt, så gør jeg det selv ikke. Mm. Jeg sidder på min stol, og han sidder på bordet, så vi sidder over for hinanden. Han kigger ind i mine øjne og smiler, og han nu så stille min hånd, men sådan er det, at ingen kan se det. Vi sidder bare der i vores egne tanker og kigger hinanden i øjnene, da klokken ringer. Dagen går hurtigt, og pludselig har vi fri. Nu og jeg i går langs fortorvet. I dag fortæller vi det til mine forældre. Og det bliver nok en lidt anderledes reaktion, så vi gør det på en anden måde. Jeg tager hjem uden ham og fortæller det, og så kommer han forhåbentlig og spiser med. Kommer lidt an på mine forældre. Men jeg håber virkelig det bedste, at de bare, at de bare tager det, som Noras forældre gjorde. Vi ses, siger jeg til Nora, da vi når til hans hus, og han smiler til mig. Det skal nok gå, Luke. Jeg smiler svagt. Lad os håbe det. Han krammer mig og går så ind. Jeg fortsætter stille og roligt mod mit hus, som ligger cirka 300 meter væk. Og glatter. Ja, i en eller anden retning. 300 meter væk. Jeg, jeg, jeg er hjemme, råber jeg, da jeg træder ind ad døren. Hvordan var hans mor? De er begge to ryger. Hej! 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 Råber min mor tilbage, som sidder i stuen. Jeg går op på mit værelse, jeg har planlagt at sige det sådan cirka lidt efter min far kommer hjem. Det gør han måske om en time eller noget. Sen til der sidder jeg bare og kører samtalen igennem i mit hoved, og min version ender ikke godt. Oh. Lidt efter at min far kom hjem, besluttede jeg mig for at gå ned og sige det tager en masse dybe vejrtrækninger på vej ned ad trappen. Det skal nok gå, det skal nok gå, siger jeg til mig selv inde i mit hoved, og jeg håber virkelig på, at det er sandt. De sidder begge to i sofaen og drikker kaffe. Jeg synker en klump og træder ind i stuen, så de ser mig. Min far kigger op på mig. Er der noget galt? Det ser helt bedrøvet ud! Jeg ryster stille på hovedet. Min mor kigger også på mig. Jeg ville bare sige, at, at jeg har fået en kæreste. Jeg smiler meget svagt, mens mine forældre smiler stort. Nej, hvor godt, siger min mor begejstret. Hvornår kan vi møde hende? Jeg kigger ned. Det er... Det er en han, siger jeg stille, og mine forældre stopper med at smile. Det er helt stille. Må han måske komme og spise? siger jeg stille. Det tror jeg ikke er nogen god idé, oh, siger min mor. Min far kommer hen til mig og lægger sin hånd på min skulder. Det skal nok gå over. Jeg kigger forvirret på ham. Gå over. Han nikker stille. Ja, om to uger er det, som om han aldrig var her. Jeg fjerner hans hånd fra min skulder. Næh. Som om han aldrig var her. Jeg kan godt lide ham. Det er der ikke noget galt i. Min far rømmer sig. Du må ikke se ham mere. Oh. Min mor nikker. Hvad? Det kan I da ikke mene. Jeg vil være sammen med Noah. Mine forældre. Der står bare min. Ja, min, min. Mine forældre mor. ser lidt overrasket ud. Æh. Er det Noah? Så er det jo derfor, bare fordi Noah er børse, betyder det ikke, at du er. Hun kigger strengt på mig. Hvad? Vi kan godt lide hinanden, og vi er sammen. L lev med det! Jeg løber hurtigt op på mit værelse og låser døren. Den er samtidig eller ikke færdig, råber min far fra stuen. Jeg smider mig grædende i sengen, og jeg vidste, det ville ske, men det er værre, end jeg troede. Tænk, at det kan være så fordomsfulde, når det er deres egen søn. Tårne løber ned af mine kinder og ned på min seng. Jeg hader dem. Hvorfor skal de være så dumme? Jeg tager min telefon og skriver til Nora. Det er nok ikke så godt, at du kommer og spiser. Er der sket noget? Hvordan gik det? Ikke så godt. Må ikke se dig. Hvad? Men fuck dem. Jeg hader dem. Det må du ikke sige. Men de hader jo tydeligvis også mig. Nej, bare giv dem lidt tid. De skal bare lige komme sig over chokket. vil virkelig gerne kramme dig nu. Jeg vil virkelig også kramme dig. Miss you, ja, du. Miss you too, hjerte yeah, emoji. Og husk, nå, det er der igen. Nå, det er mig igen. Og husk, det skal nok gå. Tak for det. Nu må vi se, hvad der sker. Bare skriv, hvis der er noget hjerte det Hjerte-emoji. Jeg har det allerede lidt bedre. Det er utroligt, hvad Nora gør ved mig. Jeg håber, han har ret, at det nok skal gå, og de respekterer mig, som jeg er. Ellers så må jeg jo tage væk. Jeg synes, det virker som i den her situation, at Nora, han måske ikke er, du ved, prime beef at lytte til fordi det virker som, at hans udgangspunkt var ligegyldigt, om han stod, faren stod udenfor med en kniv. Ja. Så ville han på baggrund af de her beskeder stadig have skrevet, det nok ja, <laughs> ja. okay. Men du ved jo slet ikke, hvad de har gjort. Nej. <laughs> det lyder ikke som om, at de kommer tilbage fra den her situation. Nej, den, er den, er, den er ret hissig. Det er også fedt, at faren, at faren han er sådan, Nå, ja, det skal sgu da nok. Det går over, mand. Ja, ja, ja. ja. Nå, spørger, jeg, har sgu man, selv der. været der, men uh, ja, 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 ja. så møder jeg de den her skønhed, der sidder <laughs> over sofaen her, ikke? og så tænkte jeg, hvor du var. Det jeg så jeg hendes der... så er jeg bare sådan, det er nok det er næsten samme. Det vil jeg sgu da hellere. Du. Ja. <laughs> det jeg sgu da meget hellere. Nå. No. Kapitel 15. Jeg vågner stille og tager min telefon. Fuck. Klokken er 07.43. Hvorfor har min mor ikke vækket mig? Det gør hun altid, når, min mor, når mit ur ikke vækker mig. Jeg tager hurtigt tøj på, børster tæt og sætter mit hår. Jeg tager hurtigt et æble og skal til at gå ud af døren, da min mor afbryder mig. Hvad skal du? Jeg kigger forvirret på hende. I skole? Hun sukker. Du skal ikke i skole. Du må holde dig for Noah. Jeg kigger endnu mere forvirret på hende. Men I kan da ikke holde mig fra skolen på grund af det. Må jeg så aldrig komme i skole mere? Det er simpelthen for dumt. Hun kigger strengt på mig. Det er derfor, at din far og jeg har besluttet, at du flytter skole hurtigst muligt, så du ikke behøver at se nogen. What? Det her er simpelthen for dumt. Det kan hun ikke mene. Jeg troede ikke, at det ville blive så slemt. Jeg får tår i øjnene. Det skal I ikke bestemme, råber jeg efter hende, og skynder mig ud i kulden og smækker døren. Fuck dem. Jeg havde ikke engang lyst til at tage i skole, så jeg skriver til Noah. Pjekke. Noget galt. Fortæller senere. Mødes ved legepladsen. Er der om fem minutter. Jeg lægger min telefon ned i lommen og går mod legepladsen. Det er altid der, vi er, når vi er udenfor. Fordi den ligger lidt væk fra alt, og der er aldrig børn der. Det er ligesom vores sted. Jeg får øje på Noah, som sidder på en gynge. Han smiler, da han får øje på mig. Det er sjovt. Han sidder på en gynge? Nej, det er sjovt, at de her uh, unge homoseksuelle... Ja. at lige nu de opdager det der med, at den her legeplads, ja, ja. de kan gå ind og mødes på, ja, ja. hvor der alligevel aldrig rigtig er de børn. Ja, ja. Det er stadig en legeplads, men det er, det er en anden ja, ja. slags legeplads. Det er sådan nu. der, hvad hedder det, der er sådan en skov oppe på Nordsjælland, som er blevet kæmpe på problemet, fordi de har anlagt, kommunen har anlagt sådan ja, den, den der, der... BMX-bane. Ja, præcis. Eller ja. motokross-rute. Ja, det i den der... Ja hvad hedder sådan noget? Jeg kan ikke huske, at det hedder Doggeskov eller et eller andet. Ja, hvor, der det var sådan fyre, der mødes helt uhemmet. Bare sådan lige ved siden af stien, står og knipper hinanden. De der mountainbikere, ja, der kommer sådan helt friske søndag morgen, og så står der bare nogen sådan helt banket af på ketamin, ja. og sådan øh, knipper hinanden. Min kunde ikke er her. Øh, ja, det er jo... Så skal ikke klare? Nej, jeg skal ikke klare. <laughs> øh, han trækker sig stille, bare, bar, bar. han sidder, jeg får øje på nogen, som sidder på en gønge, han smiler, da han får øje på mig. Han rejser sig og krammer mig. Det føles rart, at han er her. Jeg har savnet ham, selvom jeg så ham i går. Han, strækker, han trækker sig stille og sætter sig på gyngen igen. Jeg sender på mig, så jeg sætter mig på den ved siden af. Er der noget nyt? spørger han stille, jeg kigger lidt ned. De vil ikke have, at jeg kommer i skole, så jeg kan se dig. Han kigger på mig. Hvad? Jeg får tårer i øjnene og kigger ham i øjnene. De vil have, at jeg skal flytte skole. De gør alt for, de gør alt for meget ud af det. En tårer triller stille ned af min kind. Han tager min hånd og giver en lille klem. Jeg har snakket med mine forældre. Hvis du får brug for det, er vores dør altid åben, siger han stille og smiler svagt. Hvorfor er det sådan? S Hvorf hvorfor er de sådan? siger jeg med gråd i stemmen. Noras ansigt bliver mere trist. Han lægger hans arm om mig, og jeg lægger mit hoved på hans skulder. Vi skal nok gå. Vi skal nok finde ud af det. Han kysser mig i håret. Jeg håber, du har ret. Jeg retter mig stille op igen. Vi kigger hinanden dybt i øjnene. Han læner sig stille ind mod mig, og vores læber rammer hinanden. Efter lidt trækker jeg mig igen og lader mine fingre flette sig sammen med hans, og der sidder vi så lidt med mit hoved på hans skulder og vores hænder flettet sammen. Jeg ved ikke, hvor lang tid vi sidder der. Det føles som evigheder og alligevel kun to sekunder. Til sidst begynder vi at fryse, da det jo stadig er februar, og det er koldt. Så vi går hjem til Noah. Hold kæft, man, Jan. Det er det noget af det mest sådan deep cut, vi nogensinde har læst. Det er rigtig deep cut, ja. Ja, ja. ja. ja det er sådan oprigtigt deep cut. Ja, ja. Ja. Det, er, det er spændende. Kapitel 16. Jeg slår stille mine øjne op til lørdag morgen og kigger lidt rundt, men stopper det, at mine øjne rammer Noah. Han sov så stadig. Han ser så sød og fredelig ud, når han sover. Nå, ja, sover. Der står sovser. Ja, der står sovser. Når han, u, uh, han, ligger, han sover så stadig fra i går. Der er. Det er jo en ordentlig omgang. Det er det hele værd. Vi er lige lidt tvivl, men det er det hele værd. Ja. Så køn og flot, så perfekt. Alt det er han også, når han er vågen. Jeg ligger bare der og kigger på ham i flere minutter, indtil han begynder at vågne. Han slår øjnene op og smiler lidt, da han ser, at jeg kigger på ham. Jeg griner lidt og kan mærke, at jeg rødmer en smule. Han griner også. Vi ligger lidt og nusser hinanden. Det føles rart, at vi bare kun er os. Han kysser mig stille, og vi begge smiler. Vi tager tøj på og går nedenunder for at spise. Godmorgen, siger hans forældre i kor. Godmorgen, siger Nora med sin trætte stemme. Vi sidder og spiser i stillhed, da Stine, Noras mor, siger. Lukas, du er altid velkommen hos os, så langt til du vil. Hun smiler til mig. Nora tager min hånd under bordet og giver en lille klem. Det er meget sødt af jer, men jeg tror, at jeg skal hjem i dag, og så må vi se. Hun nikker. Du kommer bare, hvis der er noget. Jeg smiler. Tak. Efter vi har spist, går vi op på hans værelse. FIFA! spørger Noah. Og jeg nikker, og så spiller vi FIFA. Det gør vi tit. Det er som om, der ikke rigtig er noget andet at lave. Men ja. det er også hyggeligt nok. Der er rigtig meget andet at lave. Der er rigtig meget andet at lave. Ja, jeg tror også, at Lukas og Noah de har brug for at låne en bog ned i biblioteket. Ja, ja. For <laughs> lige ikke ja. helt finde af, hvordan de kan, fordi det virker som, at... Hvad, der er sådan... de går i 9. klasse, og de er sådan... Åh, ja. ja. oh, hvad fanden kan vi lave? Altså, du ved, der er kun ja. FIFA og kys. Jeg kan ikke huske, om jeg har nævnt det i podcasten, når jeg har fortalt dig det det med, at... hvad hedder det? Jeg, skal lige prøve, hvordan jeg har forklaret den her historie, uden at der er nogen, der kommer i klemme. Jeg kender en, ja. der... Ja, det gør jeg ikke. Jeg har hørt om en. Ja, ja, ja. ja det gør jeg. jeg kender en, der har, der har haft med nogle sådan... Hvad skal man sige? Øh, øh, unge øh, drenge. Øh, sådan en specialklasse. Ja. Specialklasse boys. Ja. At gøre. Og så blev det fundet ud af på den skole, at de der boys, de havde en aftale om, mm. at i frikvarteret, så gik de ud på marken, eller i skoven, eller hvor det mm. var i den anden skole, og så gav de hinanden hot blowies. Okay. Gav hinanden blowjobs. Ja. Yeah. Og jeg kan huske, da, da jeg fik, yeah. fik det fortalt, så var jeg sådan, så var jeg sådan, nå, ja okay, det er vildt. Ja. Yeah. Men så samtidig, så tænkte jeg sådan, <laughs> ja, det skal man, det. shit, det er en smart aftale. Ja, yeah, yeah. <laughs> Wow. <laughs> yeah det er en smart aftale. Det er sygt godt set, ja. fordi der er ikke nogen af dem, der sådan... Altså, det er jo ikke fordi, at de er homoseksuelle. Nej, nej, nej. Det er bare nej. fordi, de er sådan... Det er fucking sygt. Hot blowies. Ja, ja. Vi kan få blowjobs. Ja. Altså sådan... Vi kan få blowjobs hver dag. Ja, det er rigtigt, ja. Vi skal bare give hinanden det, og ja. så er det sådan... Så er det bare det. Ja. Sindssygt, ja, det sindssygt sådan, sindssyg godt pragmatisk. Ja, ja, præcis. Ja, det er det. Ja. Hvis alle mennesker bare var sådan. Ja, det er det. det Skidsmart. Det er genialt. Det er virkelig genialt. Ja. Det er et big brain move. Det er et pro gamer move. Ja. Øh... Nå, der var tidsop. ja, det var det der med, der er masser af andre at lave. Ja, det ja, ja. Det. Var det. Ud at spille FIFA og kys. Ja. Skriv, hvis det bliver til noget, smiler Nora til mig. Det skal jeg nok, smiler jeg tilbage. Vi læner os ind mod hinanden og kysser i lidt tid, og jeg trækker mig så og giver ham et kram. Vi ses, siger han. Jeg synes altså, at Nora han virker som en sindssygt sød fyr. Det gør han også. Han har ja. en lille smule idé forladt i forhold til, at han bare kun vil spille FIFA hele tiden. Men, ja. men, altså, ja. Skal du prøve at spille om noget? Ja, ja. Det kunne de da. Ja, I det mindste. Ja. Men de skiftede til at vinde. Men ja. det er også et godt forhold. Ja, det er jo rigtig ja. <laughs> Og oh, nu er det mig der på. Ja. <laughs> ja, men lige om lidt, så er det mig. Ja, det, det. Ja, vi ses, siger jeg tilbage og træder udenfor. Cirka 10 minutter efter når jeg min dør, og jeg må indrømme, at jeg står i lidt tid og tager mig sammen, før jeg træder ind ad døren. Hvor har du været? af min mor, så snart jeg træder ind. Jeg kigger jeg lidt ned. Jeg kan jo ikke sige, at jeg har været ved Nura. Kan det ikke være lige meget? Hun kigger strengt på mig. Nej, det kan det ikke. Jeg ved have, at du kommer direkte hjem fra skolen, for nu er jeg efter skole. Nu er jeg. jeg kan mærke vreden i min krop udvikler sig. Jeg må jo alligevel ikke komme i skole. Jeg løber op på mit værelse og låser døren. <laughs> du skal komme direkte hjem fra skole. Du har lige sagt, at jeg ikke må komme i skole. I <laughs> ja, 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 ja. skal jeg så komme direkte hjem efter den. Hallo. Tårerne triller stille og roligt ned af mine kinder. Hvorfor kan de ikke bare forstå det og acceptere det? Det banker på døren. Gå, råber jeg. Jeg gider ikke snakke med dem. Hey, Lukas, må jeg kom komme ind? Det er min far. Gå nu bare. Jeg har grået i stemme, når jeg siger det. Kan vi ikke snakke om det? spørger han. Jeg gider ikke snakke med jer. Endnu en tårer triller ned fra mine kinder ned på sengen. Det skal nok gå over. I stol på os, hvis du bare flytter skole og holder dig fra ham. Er det som om det aldrig er sket? siger han stadig gennem døren. Øh, gå over. Jeg troede lige, han var komme til fornuft. Åbenbart ikke. Gå over. Jeg vil ikke have det, går over. Jeg vil have ham. Jeg græder nu. Sådan rigtigt. Kan de ikke bare gå, hvis de alligevel ikke vil have mig noget godt? Ikke vil mig noget godt. Ja, ikke vil have mig noget godt. <laughs> ikke vil have mig <laughs> noget godt. Jeg kan høre min far gå ned under igen. Og jeg hører ham diskutere med min mor. Men om hvad, kan jeg ikke høre. Jeg har lyst til at skrive med Nora, men jeg er for udmattet til det. Jeg har lyst til at fortælle ham det hele og have ham her ved min side. Jeg prøver at lægge mig til at sove, og jeg falder heldigvis hurtigt i søvn. Jeg har det som om, at i sådan nogle situationer her, der er det ligesom, jeg ved ikke, om det er en fiktionsting eller om det er inde i mit hoved, at, det, at sandheden ligger for mig. Men min sandhed i det her, det er, at der altid er en af forældrene, der er mere sådan, nej. Ja. Ja, ja. ja, ja. <laughs> jeg kan godt vide, det føles som i den her historie, der virker som det er moren, der er mest Moren er meget nej. Og faren, og faren nej. Han er sådan, ja, det går over, ja, ja. stop nu. Ja. <laughs> Hvad fint, hvis du lige stoppede, så behøver jeg ikke stå og fucking skældspille mor om det. Uh, det håber jeg lidt, at det er sådan. For jeg kunne godt tænke mig jeg kan godt ja, Jeg vil mig. gerne have, at de ender sådan. Ja, præcis. Det er med det. Kapitel 17. Søndag. Jeg hader søndag. Bare tanken om at skulle i skole i morgen. Men på den anden side elsker jeg også søndag, fordi vi skal ikke i skole. Kender. Kender. Dagen starter stille og roligt ud, fordi mine forældre stadig sover. Klokken er altså også kun 06.04. Så ja, yeah. det er nok derfor, de sover. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg er vågen og oppe nu. Men I, I, og jeg kan lige så godt udnytte, at mine forældre sover og jeg er alene. Jeg sætter mig ind i stuen foran fjernsyn med min morgenmad, som består af havregryn og musli. Så den er rimelig kedelig. Ikke noget mælk? Nej, præcis. Det var rigtig tørt, du <laughs> ved. Så, hvad, det, er, det, er, det er tørre havregryn, vi må kunne rulle til. Nogle tørre kerner. Hvem hvad med nogle tørre kerner? <laughs> ja. Det er jo lækkert. Faktisk så ser jeg ikke engang programmet. Det er bare som baggrunden lyd, mens jeg bruger min telefon, så jeg ikke føler mig lonely. Kender. Det er altså meget normalt at gøre det, tror jeg. Lad os bare sige det. Efter jeg har spist, går jeg op på mit værelse. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg skal lave. Jeg kigger lidt rundt i rummet og får øje på en bog. Jeg læser aldrig, som I aldrig kun ved tvang. Så jeg ved faktisk ikke helt, hvad der får mig til at gå hen til bogen. Jeg ender selvfølgelig. Jeg ender selvfølgelig heldigvis med at lægge den fremme igen, da jeg talt mig selv til fornuft. Puh, det var tæt på. Det lyder måske lidt overdrevet, at jeg tænker så meget over det. Men det er fordi, at i vores klasse, hvis man læser en bog frivilligt, så er man en nørd. Eller det er man ikke. Men ja, det er bare en dårlig klasse, jeg går i. Altså, bortset fra Noah. Man er ikke nørdet til, at man læser bøger. Vil jeg bare lige. Det, det vil jeg også gerne lige skrive fast. Altså, jeg hvis hovedet. man for eksempel har lyst til at læse en bog i juni eller sådan noget, ja. det bliver man altså ikke nørdet af. Nej, præcis. Det er fuldstændig normalt. Ja. Det er faktisk sådan lidt sexet. Ja. Ja, ja, ja. ja. ja synes jeg synes også. Ja, jeg kan godt mærke. Ja, ja, jeg er enig. Jeg ender med at se Netflix. Jeg ser How I Met Your Mother. Det er fandme en dårlig tid at bruge sin tid på. Det er meget bedre at læse bøger. Det er det. Jeg skal ikke se How I Your Nej. Det er en god serie. Ja. Jeg er dog stadig i sæson 2. Nej, det er derfor. Ja, ja, okay. Det kan man godt forstå. Det er en ja, det ja, præcis. Hvis man ja. kun har set de første to sæsoner, så synes man stadig, er det er godt. Uh, så der er lang vej endnu. Da der er ni sæsoner, held og lykke til mig. Jeg håber, jeg overlever. Åh ja, ja. oh, nej, der er næsten 100 afsnit, der dør, tror jeg. Uh, Nå. No. Vil bare lige sige, at jeg nok aldrig har set en serie færdig. Jeg har altid kørt død i dem halvvejs eller noget. Det er der 100% chance for, at han kommer til. ja. ja. Nå, men nu må vi håbe, at det ikke sker, så jeg skal til at finde en ny, og det gider jeg altså ikke. Jeg tager mig altid 100 år om at finde en som er spændende, men ikke for uhyggelig. Det er ret nemt skræmt. Efter en time der er der noget, håber jeg, at Noah er vågen, så jeg skriver til ham. At du vågen? Der går lidt tid, tid, før han svarer. Nu er jeg. Tak, at du den lyd for din besked. Sorry. Nå, det er okay. Klokken er jo mange. 07.12. Sorry igen. Men øh, har været vågen i mere end en time, så... Det er okay. Var der noget nyt? Lad os bare sige, at mine forældre ikke var mega glade, da jeg kom hjem i går. Hvad skete der? Skal jeg komme direkte, skal komme direkte hjem efter skole, hvilket er ret dumt, når de ikke engang vil have, at jeg går i skole. Og så mener de, at det går over, hvis jeg flytter skole og ikke ser dig. What? Det mener du ikke? Jo. Kommer du ikke over? Jo, kommer nu. Mine forældre sover heldigvis stadig. Jeg skynder mig nedenunder, men gør det stadig stille for ikke at vække mine forældre. Jeg tager sko og jakke på og skynder mod døren. Det er mørkt og koldt udenfor, og der er ingen biler. Det eneste, jeg kan se, er gadelygternes lys, som skinner midt i mørket. Jeg når hurtigt hen til Nordstør og banker stille på. Der går ikke lang tid, før han åbner, og vi krammer som det første. Han kigger mig i øjnene. Er du okay? Jeg nikker stille og smiler meget svagt. Han læner sig ind til mig, og vi kysser. Mine fingre bevæger sig stille op hans hår, og jeg kører dem rundt med, med hår imellem dem, mens hans hænder er placeret på min nakke. Kysset udvikler sig stille til et snav, og jeg går stille tilbage til min ryg. Bliver skubbet op ad døren. Kysset bliver mere og mere intens Og jeg får mere og mere lyst til ham. Til sidst trækker vi os med et smil på læben. Sikke en vidunderlig morgen. Nora kigger mig direkte i øjnene og siger, FIFA! <laughs> FIFA! Ja. ja. Jeg tror måske, at jeg får et øh, kapitel Det Ej. håber jeg. Det håber jeg. Ja, det håber jeg godt nok også. Det, det, fordi oh, jeg synes, det, begynder at, bætte, det begynder at bære derhen af. Ja, det begynder at blive lige frækt nok. Yeah. Uh, uh, uh. Det er lort. Det er mandag. Jeg rækker ud efter stopknappen på min telefon. Nå, Nå det, er telefon, det var det siger. telefonen, der vibrerede. Det siger. <laughs> men alarmen stopper det pludselig. Og det er der, det går op for mig, at Nora ligger ved siden af mig og har slukket alarmen. Jeg havde glemt, at jeg sov med Nora. Hele dagen i går skrev og ringede min mor hele tiden til mig, men har ikke svaret. Der går alligevel nok ikke så lang tid, før hun regner ud, hvor jeg er og kommer herhen. Nej. Det håber jeg bare ikke sker. Nej. Vi ligger bare og kigger på hinanden og prøver at tage os sammen til at stå op. Vi burde stoppe. Siger hans lille hæse stemme. Jeg nikker svagt. Han kysser mig i panden og rejser sig langsomt op. Jeg følger efter. Vi tager tøj på og går nedenunder. <laughs> Godmorgen. De her forældre karakterer, du, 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 man taber den hele tiden. Ja, fuldstændig. <laughs> <laughs> Godmorgen. Smiler hans far, som sidder ved bordet med kaffe i hånden og visen. God Godmorgen. Svarer vi begge i kor og tager noget mad. Da vi har spist, går vi op og børster tænder og gør os klar. Og så er det ellers ud af der. Mm. Vi går i stillhed, mens vi holder i hånden. Jeg er bange, siger jeg stille og kigger op fra jorden og på Nora. Vi stopper op, og han kigger på mig. Jeg ved det, siger han og kigger mig dybt i øjnene. Hvad skal jeg gøre? Han klemmer stille min hånd. Vi finder ud af det. Du kan jo prøve at tage hjem efter skole. Jeg nikker. Det gør jeg så. Han smiler svagt. Det skal nok gå. Du kan altid komme over til mig, hvis det er... Han kysser mig, så det giver et sus gennem hele min krop. Og så begynder vi at gå igen. Jamen det er også Noah, altså du ved, de er jo også mega Jeg forstår ikke, hvorfor forældrene ikke kommer ind i det. Ja, præcis. Noahs ja, forældre, ja, der var ja, sådan en hel hype. Ja, ja, hvorfor ja, er de det. ikke sådan, ja. skal vi ikke lige snakke med din morfar? Ja, ja, præcis, ja. ja det er rimelig, altså det er jo rimelig max, også fordi Noah, altså hans eneste go-to ting, det er bare det skal nok gå over. Ja. Det skal nok gå over. Du lyder ja. ligesom min far nu. Ja, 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 ja. <laughs> Du kan bare flytte hjem til mig. Ja. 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 Skoledagen går sådan set, okay, hurtigt, og pludselig er den over. Held og lykke, smiler Nora. Det er også den tredje dag i trækket, han foreslår, at du går bare prøve til at hjemme ja, ja, præcis, du har prøvet at Smiler Nora, da vi når til hans hus og skal til at gå være til sit. Jeg skriver, siger jeg krammer ham. Han krammer med og trækker sig, så vi ses, det skal nok gå. Okay, Nora. Ja, ja, jeg forstår. <laughs> ja, ja. <laughs> vi ses, siger <laughs> jeg begynder at gå stille og roligt mod mit hus. Da jeg når vores grund, kigger jeg hurtigt for at se, om bilerne er der. Det er de ikke. Så det vil sige, at jeg er alene hjemme. Jeg drejer nøglen, så låsen går op og træder så ind i døren. Jeg tager mit overtøj af og går ind i køkkenet. Jeg sætter noget vand over til nudler og finder så en skål og selve nudlerne fra. Jeg synes, det er lidt uhyggeligt, at vi nu har haft sådan to senere streger hjemme i forældrene, hvor de ikke er der overhovedet ja. så nærmest, som når der har været sådan et mødt og suicide. Ja, ja, eller de bare har kørt og lagt en sæde. Ja, ja, præcis. Ja. Efter lidt tid er vandet færdigt med at koge, så jeg hælder det over i skålen og vup ti! så er der nudler med kyllingesmag. Ah, ja. Jeg tager det med ind i stuen og tænder for fjernsynet. Det, er anden gang den her sæson, der bliver lavet nudler i vores podcast. Det er det faktisk, Jeg, jeg tager det med ind i stuen og tænder for fjernsynet. Da jeg har spist færdigt, sætter jeg skålen og skeen i opvaskeren og går op på mit værelse. Jeg smider mig i sengen og tager min telefon frem. Jeg får en snap fra Nora. Er de kommet hjem? Ja, det er emoji. Står der. Jeg tager et rystet billede og skriver. Nej, ikke endnu. Et rystet et, billede. Ja, det er emoji. Men det tror jeg, det er en ting. Det er en rystet sådan... Jeg tror, ja. det er en ting, som... Ja, ja. Er... De Hvis unge sidder, gør. Send, send nogle rystede snaps til os. Det må ja, I gerne ja. derude. Ja, der lytter med. Ja, gå på vores se, inst. Ja, nej, nej. ja, på Instagram. sender os en rystede inst. <laughs> ja. En inst. Jeg går ind på Instagram, og ind på det der udforsk. Hvor man kan, det den mm, er, hvor man, er fra to år gammel, den her ja. historie. Hvor man kan se alle mulige <laughs> billeder og videoer. Lol, jeg bruger sådan 30 minutter på det, og det der stopper mig, at jeg kan høre hoveddøren gå op nedenunder. Det er min mor. Hallo, Lukas, er du her? Vi har præsten med. Jeg kan høre, at hun går op ad trappen, og hun banker på døren, da den er låst. Lukas! Jeg svarer ikke. Hvor har du været ved at være så bekymret, drøk til en telefon? Hmm. Jeg sukker. Hvor tror du? Hun rykker dørhåndtaget. Har du været ved Nord? Jeg <laughs> har sagt, du ikke må se ham. <laughs> det får du jo et bedste. Vi er dine forældre, og vi ved, hvad der er bedst for dig. For mit eget bedste? Det ved de tydeligvis ikke noget om. Det ved de tydeligvis ikke, for det er ikke det, der er bedst for mig. Hmm. Jeg kan høre, hun sukker gennem døren. Men vi elsker dig jo! <laughs> det finder stå helt ansigt op mod døren. Øh. Man kan høre det. Der kommer sådan en boble i døren. Øh. Hvis, I virkelig Hvis I virkelig gjorde det, så ville I respektere mig som den, jeg er. Hun svarer ikke, men går stille nedenunder igen. Jeg sætter mig op ad væggen. Tårne presser på. Hvorfor skal det være sådan her? Hvorfor kan I ikke bare respektere mig som den, jeg er? En lille tårne triller ned min kind og rammer ned på gulvet. Jeg tværer den stille ud med min hånd. Jeg tager min telefon og skriver til Nora. Kan jeg komme? Slef, hvordan gik det? Det samme som de andre gange. Ked jeg høre hjerte-emoji. Det er jeg også hjerte-emoji. Du kommer bare. Smiley face. Jeg låser stille døren op og lister mig nedenunder. Jeg kigger rundt. Min mor sidder i stuen, og min far er ikke kommet hjem endnu. Jeg skynder mig stille hen til døren og så hurtigt skoer jakke på. Lukas! Hører jeg lige ind, jeg smækker døren i og bevæger mig hen imod Noah. Okay hvad er det, det er anden eller tredje gang, at vi prøver det her, og det virker stadigvæk den dur ikke. Den duer ikke. Den duer ikke, den plade Noah. Hvad finder han nu på? Prøv at snakke med dem. <laughs> kan bank, med den. Hjem, og så kan du skrive. Jeg banker på døren til Noras hus, og der går ikke lang tid, før han står der i døråbningen. Han smiler og krammer mig. Der går, der går lang tid, før vi trækker os. Vi står bare der, helt stille og krammer. Han kigger på mig og kysser mig. Jeg smiler og vil bevæge os mod hans værelse. Og vi når kun hen til trappen, før det banker på døren. Vi går hen, for at åbne døren, og der står min mor så. Lukas, udbryder hun, og går hen for at kramme mig, men jeg skubber hende stille væk. Uh, <laughs> stille. Uh. Uh. Lukas, vil du ikke med hjem, så vi kan snakke? Hun kigger på mig. Hvorfor skulle jeg det? Du har jo ikke noget ordentligt at sige. Jeg kan mærke, at jeg bliver lidt ophidset. Du må virkelig undskylde, men vi kan ikke snakke om det. Du må virkelig undskylde, men vi kan, ikke, kan vi ikke snakke om det hjemme med far også? Hun kigger på mig med store øjne, og jeg kan se, at de stille og roligt bliver fyldt med tårer. Jeg kigger på Nora, og han gør tegn til, at jeg bør gå med. <laughs> det er lige, det. Prøv det igen, mand! Ja, jeg prøv det igen. Åh, oh, nu vil hun gerne snakke. <laughs> hun har snakket til mig tre gange nu, Nora, tak. Jeg sukker så og nikker og følger med hende ud af døren. Min far sidder allerede ved køkkenbordet, da vi træder ind ad døren. Vi sætter os begge ned, og de kigger på mig. Vi er kede af det. Vi er kede af det, siger min far. Jeg kigger bare ned på mine hænder, som piller ved hinanden under bordet. Vi er... Vi er... Vi har bare lidt svært ved at sætte os ind i dit sted, øh, og vi fortryder det meget. Selvfølgelig vil vi respektere dig. Vi elsker dig jo, siger min mor, mens min far sidder og nikker. Min mor tør en tårer fra hendes kind væk og smiler svagt. Fucking mærkeligt udgangspunkt, det der. Det er fordi, vi ikke rigtig kan... Jeg har, Det er fordi, jeg har nemlig overhovedet ikke. Nej, jeg, jeg, har... så langt... Du ved, hvis der jeg var har måde, det nemlig ikke sådan. Hvis der var et land hvor man som kunne måle, hvor lidt man var, så ville jeg være så lidt. Den er helt modsat inden. Helt modsat. Langt. Sådan to fodboldbaner væk. Så jeg forstår dig ikke. Det er jeg kan slet ikke sætte mig ind i, hvordan man kan være sådan, du ved. For jeg er det overhovedet ikke. Ej. Jeg kan huske, hvor den joker fra. Det er fra et eller andet. Jeg kan også, jeg også lige bare. Jeg, øh... jeg ved det ikke. Nej, du ved det ikke. Jeg ja, den er den helt ja. modsatte ja, inden. Så er det mig, der får Kan du tilgive os? Først nu kigger jeg. Jeg har også tårer i øjnene. Jeg nikker svagt og bryder så ud i gråd. Åh, oh, skat. Siger min mor går hen og krammer mig. Det føles rart, at de endelig er der for mig. At de rent faktisk respekterer mig, og at jeg ikke skal gå og hade dem. Om jeg nogensinde vil tilgive dem helt for det, det ved jeg ikke. For det har været det hårdeste i mit liv. Og, der var, og det var her, de skulle støtte mig mest, og ikke der, de skulle forlade mig. Nu råber jeg, nu håber jeg, står der Nu håber jeg bare, at alt kan blive godt igen, og at jeg kan være sammen med Nora for altid. Nu er næste skridt så bare lige at sige det til alle andre omkring os men der går nok lidt tid, før det sker. jeg synes, det er rigtig, rigtig dejligt i den her historie, at der sker, at du ved, dramaet forløses sådan rimelig nemt, men jeg ja. kan godt lide det der med, at, at vi lige er inde og besøge karakteren, der siger, ja, men det har stadig været fucking nederen. Ja. Eller sådan, du ja. ved. Det gør det totalt vildt. Ja, det, det, det er ikke lige så sådan sat på spidsen, nej. som, som nej, det, vi prøver, nej, prøver nej, at læse. Det er meget, meget... Det er sådan meget og, ja, altså, det, man har hørt det mange gange med forældre, der har svært ved at forstå det, og de ja. Skal, ja. Oh. Ja, okay, okay. jeg gjorde er... galt. Ja, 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 ja. Og... det er fordi sådan er jeg overhovedet ikke. Ja, så langt væk fra ja. det. det. Ja, er så langt væk fra det. Ja, <laughs> Hvis du er en etter, så er jeg en tiger, og det ja. er helt <laughs> ja, ja, en anden Det er modsatte. <laughs> men jeg tror slet ikke, at det højeste tal. Hvad er det ja. højeste tal? 1000. Hvad er det højeste tal? Hvad <laughs> <laughs> er det 11? 1100? <laughs> 11. 1100. <laughs> det er jeg så. Uh, Nå, no. men der er jo en uh, sms. Ja. Uh, Noah. Hvad så? Det hele er bare blevet godt. Seriøst? Er det okay med det nu? Ja, yeah. Det siger de i hvert fald. Det er jeg virkelig glad for at høre. Det er jeg også. Ja, det er Mochi. Jeg græder. Ja, det er Mochi. Me too. Kan jeg komme over? Selv. Og nu kommer Noah også over. Det er så første gang, vi gør han det. Han så om han dem begge to. Ja, Så er han helt galadet imellem. Det er, det, det, er hel, med... imellem. I det dumme homo, mand. Ja. <laughs> ja, han lader imellem. <laughs> Og nu kommer Noah også over. Det er første gang, han gør det, siden vi fortalte det til mine forældre. Jeg håber, det går godt, og de også vil respektere ham. Det banker på, og jeg styrter hen til døren og åbner. Og der står han, prinsen på den hvide hest. Min prins, min Noah. Jeg krammer ham. Og han krammer med, indtil min mor kommer, og jeg trækker mig og jeg hurtigt, og jeg hurtigt trækker mig væk, står der. Øhm, ja, øh, mor, det her er så min kæreste Noah, smiler jeg stille. Og heldigvis smiler hun også. Jamen, øh, hej Noah, siger hun, og rækker hånden frem. Min far kommer også, og han gør præcis det samme. De det er den, med hånden. de har da mødt ham før. Ja, præcis. Nå, hej, men du er jo noget andet nu. Ja, du er noget andet. Det er ligesom, du er født på ny, ikke? Ja, præcis. Goddag. Lidt efter er der aftensmad. Vi skal have kylling med nogle ris eller noget. Nogle ris. Ikke, det, er. Det er en sej målenhed. Ja, ja. nogle ris. Nogle ris. Uh, hele aften går meget godt. Alle har det godt og smiler, og det hele er bare godt. Vi sidder og ser film alle sammen inde i stuen. Den handler om en eller anden mand, som bliver myrdet. Og så skal man så finde morderen. Kan jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Men det er heller ikke så vigtigt. Nej. Det er noget med en eller anden, der slået ihjel, og så skal vi se, hvem det er, der har gjort det. det. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men det er heller ikke så vigtigt. Det vigtigste er, at det var en god aften, og mine forældre respekterer Nora og mig, og at det hele er godt. Men det er ikke det sidste kapitel, Jan. Nej. Der er muchos mere end du. Oh. Kapitel 20! <hums> den skifter nu til Noras synsvinkel. Fuck. Et twist. Han, yes, ikke han ser så sød ud, når han sover. Hans kindben Jeg fandme, er du får i nord. Hans kindben er så flot markeret og hans øjenlåg med lange mørke øjenvipper. Det hele ved ham er så smukt. Og nu så stiller hans kind mens han langsomt slår øjnene op. Han smiler svagt mens han kigger mig dybt i øjnene. Elena mig ind og kysser ham. Han kysser med. Kysset udvikler sig stille til et snæv og mine fingre bevæger sig stille rundt i hans mørke blødhår. Har du lagt mærke til det når det udvikler sig til et snæv? Ja, ja, præcis, det er noget, ja. vi har læst før. Ja, det er masser af gange. Det er med ja, i alle de det, det historier. Det, det er ikke for det en, for for en forfatter, vi har læst før. Nej, nej, nej. nej, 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 nej det er en fast, det er det er etableret ting. Det er en ting, ja. Ja. Det er weird. Ja. jeg har bare aldrig sagt det. Nej, det har jeg nemlig heller ikke. Jeg har aldrig sagt men det kan godt være, at det er fordi, vi kysser heller ikke igen. Nej, det er jo det. det hele bliver afbrudt af, at du bliver banket på døren. Der er morgenmad, mad, siger hans mor. Men er det, døren. fordi vi begynder at snave, før ordet snave blev opfundet? Er det derfor? Ja, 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 altså jeg tror, ja, er, man fordi kalder, vi er blevet Vi tunget. Ja, ja præcis. Ja. Ja. Men det er fordi, man siger jo ikke, at det sig til tungekys. Nej, det er det. Man kysser jo bare. Ja. Jeg har aldrig været, du ved, jeg kan ikke huske, at jeg har Jeg til, husker det ikke var, som om, at jeg er gået fra det ene til det andet. Nej, jeg kan kun huske, at jeg har været fuld ved. på. Ja, ja. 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 Det har ja. Det var sådan, enten så har man kysset, og så ja. det har det været det, eller så har man startede med et tungekys. Ja. Altså sådan, ja. Men aldrig sådan, hvor man starter med det ene, og så vender om i det andet. Nej, men jeg kan bare ikke huske... I det samme kys. Nej, Ja, det, Ja, det tror jeg måske, jeg har prøvet. Men jeg kan ikke huske, at jeg, du ved, er i et forhold med en, hvor jeg så bare kysser, og så lige pludselig en dag, så kommer jeg ned, og så siger jeg sådan, dreng, der var den. Jeg fik skrevet tungt ind tongen dig. Du ja, der. ved mig ikke. <laughs> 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 det okay, det, jeg blevet, uh, hvorhenne? I hendes mund? I hendes mund? Nå. No. No. Du er 31, Jannik. <laughs> Ja, nej, ikke. Jeg er træt Fordi... af det her kontorfællesskab nu. Ja. Altså. <laughs> Drengen, den gik. Den gik. Jeg fik sgu tungen inden for, du. Jeg fik tungen. Ja, du kom ja. sammen med i seks måneder. Ja. Og så var han bare, du ved, så du ved, god vin, lidt mad, vi ender, så sidder, sidder, lige, sidder ja. siger, siger, køst, ved, vi og ser sig til han, ikke? Giver en lille kys, udvikler sig. Ja. <laughs> til et snav. <laughs> ja, det er det, der er fucked up. Jeg forstår det ikke. Nå, nej, jeg det er jo forstår det ikke. Ja. Øh, ja, der er morgenmad. Hvad var det? Han sukker stille med sin rød, søde hæsestemme. Ja. Yeah. Ja. Uh, yeah. Vi ligger og nusser og kigger lidt på hinanden ind, så vi beslutter os for at stoppe. Hmm. Det er jo trods alt tirsdag. Vi går stille hånd i hånd. Trods alt. Hvad med klassen? Spørger Nora og kigger på mig. Jeg ved det ikke. Jeg kigger lidt i jorden. Men skal vi sige det til dem? Spørger han. Vi kan jo bare opføre os normalt og så bare lade det komme ud, når det gør. Jeg kigger på ham og han stopper op. Lad os det. Han smiler svagt og gengælder smilet. Vi begynder at gå igen og lidt efter at vi er vi ved skolen. Vi når lige ind i klassen, da klokken ringer og skynder os og sætter os ned. Og så begynder vi bare at snæve. Og så begynder vi bare at du det udvikler sig. går ekstremt langsomt, men til sidst slutter den. Jeg sidder på bordet, og Luke sidder på stolen foran mig. Vi piller lidt ved hinandens hænder og fingre. Skal vi ikke være sammen i skole? Jeg spørger jeg. Han sukker stille og giver mig et trist blik. Sam, sam. Jeg kan jeg ikke i dag, men i morgen. Jeg nikker og smiler, og han smiler tilbage. Der er håndbold! <laughs> råber Simone pludselig, og alle løber ud af døren for at spille. Skal I ikke være med? Spørger hun og kigger ned på Luke og mig. Ikke lækker og så kysser vi. Ikke lækker. Jeg vil hellere sidde her og kysse. Jeg vender mig rundt, og jeg sidder med ryggen til. Nej, nah, ikke i dag, siger jeg. Hvorfor ikke? Vi kunne godt bruge nogle flere. Jeg kigger på Luke, som nikker. Simone, hun er max. <laughs> okay så. Okay så, siger jeg, og rejser os op og går over mod døren. Stop, råber Lærke, og folk stopper med at løbe. Jeg står bare stille og roligt bærer til køen og venter på, at det bliver min tur til at skyde. Nå, det hun råber stop. Ja. Det er, fordi de er i gang med rundt. Ja, de er i gang med rundt. Det er bare blevet, ja. ja. ja stop! <laughs> <laughs> da det endelig bliver min tur, råber jeg, rammer jeg elendigt, og nu er jeg kun få meter frem, og der er heldigvis ingen, der løber på den. Efter mig er det Anders tur til at skyde, og den ryger lidt langt, så jeg løber, men kun til den første kejle. Efter ham er det Elias tur. Han skyder ret langt, så jeg kan lige nå at løbe resten af vejen og helt tilbage. Men også kun lige præcis, for det bliver råbt, stop, da jeg er i luften. Oh, Men det ved man godt, den tæller ikke. Ja, præcis. Hello. Men ja, det kunne være lige meget, for de andre stod, så vi skal skifte, og jeg skal være på Men det kan også være lige meget. Men det kan også være lige meget. Men det kan også være lige meget. <laughs> fordi klokken ringer snart, så, så, snart vi skifter. Luke kommer for løbende hen til mig. Hvad skal vi have nu? Øh, tysk, tror jeg han sukker. Det magter jeg ikke. Se. siger jeg, mens vi bevæger os mod klassen. Fuck, et intens rundboldforløb. Det er jo fandme ligesom at sige sådan en Tour de France-dokumentar. Lukas synsvinkel. Kapitel 21. Lukas synsvinkel. Dumme lortealarm lorte skole. Jeg slår min hånd ned på telefonen, som laver det mest irriterende lyd, jeg kender. <laughs> det er mit bud. Hvad er dit bud? <laughs> Nå. Jeg rammer ikke knappen. Jeg slår igen min hånd ned på den og endelig denne gang får jeg slukket for den dumme lyd. Jeg sukker. Jeg gider ikke skole, men jeg skal. Jeg rejser mig op efter lidt tid og trækker en grå hoodie over hovedet og tager nogle sorte bukser på. Det er fedt, nu hvor han har hende, så gider han ikke længere gå i den blå. Lægger du mærke til det? Ja. En grå hoodie. <laughs> ja, nu er det kun grå, grå, grå. Jeg går stille ned ad trappen og ind i køkkenet. Jeg er alene hjemme, da mine forældre er allerede er kørt på arbejde, selvom klokken kun er 07:05. Jeg hælder noget havregryn over en skål og hælder mysli ovenpå, og så til sidst mælk. Jeg er som altid lang tid om at spise, så jeg skal pludselig skynde mig. Jeg får børstet mine tænder, sætter håret, tager min taske og er ud af døren. Jeg når lige at få øje på Noah, inden han går ind ad døren til vores klasse. Noah! råber jeg efter ham, og han stopper op og kigger tilbage på mig. Han virker lidt trist. Jeg løber hen til ham. Er der noget galt? Jeg kigger bekymrende på ham, og han kigger mig dybt ind i øjnene. Noah? Han stiger på mig, og pludselig ud af det blå placerer han sine hænder på min nakke og hiver min læber mod hans. Jeg får et lille chok, og når kun lige at nyde øjeblikket, inden han trækker sig igen. Jeg kan høre, at der er nogen, der griner bag os. Dave! Jeg kigger lidt ned i jorden, men Nora retter sit, mit ansigt op igen med sine fingre på min hage. Det skulle gøres, siger han og smiler svagt. Klokken ringer ind til timer, og alle bevæger sig ind i klasserne. Men vi bliver stående lidt, da vores lærer heldigvis ikke er kommet endnu. Hun kommer altid for sent. Jeg tror, Noah kan se, at jeg er lidt usikker på alt det, der har med at fortælle det til klassen og sådan noget. Eftersom, hvordan det vi fik med mine forældre, det var ikke en læsefejl, der Nej, tror, hvordan det fik. Hvordan det fik. <laughs> For det er jeg. Jeg er usikker på det. Jeg skal nok gå. Vi kommer gennem det her sammen, smiler han til mig. Og et lille smil kommer frem på mine læber. Sammen, siger jeg. Han nikker, og vi bevæger os ind i klassen. Vi bevæger os ind i klassen. Alle kigger på os. Da vi træder ind ad døren, seriøst, alle... Nogle de griner lidt, andre kigger dømmende, nogle siger, sidder helt steneren, og så er der Jonas og Elias, som er ved at dø af grin. Gøh! griner de begge. Lige da vores lærer Charlotte træder ind ad døren, vi skynder os at sætte os ned. Hvad sker der her? spørger hun, og kigger mest på Jonas og Elias. Ja, ja, vi har fået bøssepar i klassen, griner Jonas. Charlotte kigger ned på Nora af mig. Hun ved selvfølgelig godt, at det er os. <laughs> <ved> <laughs> Lad mig kigge direkte over på dem. Ja. Nå. Nå, drenge. Ja, det er fucking grineren. Ja. Charlotte ved selvfølgelig godt, det er os. Woops. Ja. <laughs> Fordi jeg har taget min assless chaps på i dag. Åh, ja. oh, det er det. Så det er bare straight up, du ved. Ja, det, ja, ja. jeg er selvfølgelig også den eneste, der har sådan et, ja. et eneørende i pandebånd på. Så. Ja, vi <laughs> Ej, okay. Nu skal vi få spå. Ja. Men du ved. Ja, ja. ja, men du. Jeg er med. Ja. Øh, Charlotte kigger ned på mig, og hun ved selvfølgelig godt, det er os. Hun sukker. Det er der ikke noget galt i, siger hun, og kigger ud over hele klassen. Der er nogen, som griner lidt. Okay, så droppe det der, så vi kan komme videre, siger hun lidt strengt, og kigger på Jonas og Elias. I frikvarteret går Nora og jeg ned bag os skolegården, om bag ved nogle skure, for der ikke er nogen, så vi kan være i fred. Vi sidder nede på jorden, og ad væggen. Tror du, at det ender godt? Jeg kigger på Nora. Det, det ved jeg, det gør, smiler han tilbage. Jeg lægger mit hoved på hans skulder, og han ligger sit på mit. Vi sidder stille og nuser hinandens hænder, indtil klokken ringer. Giver du en hånd? spørger Noah og rækker hans hånd op mod mig. Uh. Jeg tager imod den og her, det var tæt på. <laughs> det var en stavelse for at blive rigtig sexet. Giver du en hånd? Nå, det er bare fordi han skal op og stå. Ja, eller? <laughs> uh, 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 uh. Jeg tager imod den og hiver ham op. Og stille går vi sammen mod klassen. Ja, det gør vi nemlig. Det gør vi nemlig. Kapitel 22, Norges synsvinkel. Oh, nu bliver vi frem og tilbage igen. Ja tak, det er lørdag, og lørdag er lige med ingen skole. Ja tak, ja tak, ja tak. Ja tak, ja tak, ja tak. De sidste par dage har ikke rigtig været de bedste, men det er som om nogen i klassen er ved at acceptere os. Det vil sige at stort set alle pigerne gør, tror jeg. De blander sig i hvert fald lidt udenom og siger ikke noget dumt til os. Men drejende derimod, sagde Elias og Jonas, tja, lad os bare sige, at de ikke tager det så pænt. Pling! siger min telefon og afbryder mine tanker. Det er en snap fra Simone. Hvad vil hun? Jeg skubber den til siden og kommer ind på Snapchat. Shoparen? Skal du med ud Skal du med Nu hvor du en pige. Hey, vil du lægge min makeup op hey, til festen ja. på lørdag? Ja, ja. <laughs> øh, hvad, hvad? <laughs> Jamen, nu hvor du home. <laughs> Nej, ja. Hey, hey, hey. FIFA? <laughs> hey, hey, hey. Jeg sad faktisk lige at spille FIFA. <laughs> Ej, det gør du ikke mere. Nej, det, det gør, gør du ikke. ikke. Det er for sent nu. Det er ja. det, de er blevet sådan begravet Xbox'en. Ja, ja så er det slut. Ja, så er det Ja. det. Jamen, det er garanteret sådan noget pis, hun vil Ja, det er garanteret sådan noget bullshit. Det er garanteret sådan noget pis. Præcis sådan noget piss. Jeg skubber hende til siden og kommer ind på Snapchat. Jeg trykker på den røde firkant ud for hendes navn, og et billede af toppen af hendes hoved kommer frem med teksten. Bare så I ved det. Synes jeg, I er søde sammen et lille smil kommer frem på min læber. Det var sødt sagt. Jeg sender hurtigt en snap tilbage, bare et billede af min ben med teksten. Åh, oh, tak. Ja. <laughs> bare et billede af sidste som hans hoved. bare et billede af min Åh, tak. Bare et billede af min skaft, hvor der står. Over. Jeg er ligesom skrevet, åh, oh, tak, op i Jeg kigger på klokken. Shit, den er 11.28, jeg har sovet længe. Altså, for mig er det i hvert fald så længe. Jeg tror lige, jeg skal til Lukas. Hey, vågen. Ja, det er kun dig, der sover så længe. <laughs> Ups. Nej, det plejer jeg altså ikke at gøre. Så siger vi det. Men hvordan ved du overhovedet, at jeg lige er vågnet? Kan, kan jeg se, at du ikke har været på i dag? Uh. Ja. Det er et red flag. Ja. ja, ja, det er det virkelig. Ja. Du har det, kan jeg se, det er fire Hold, din streak, den kører hver dag. Du siger ja. altså ikke, du bruger snap. Ja. ja. Hvad fanden det er det? Jeg noget kan se, ordentligt. din Snapscore, den er gået op. <laughs> ja, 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 Du har sagt, at du ikke brugte din telefon, fordi du var hjemme i din mormor hele søndag. <laughs> Men din Snapscore er gået helt vildt meget op. Hvad <laughs> snakker uh, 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 FIFA. <laughs> ja, FIFA. Ja. ja. okay, men øh, har du også fået en snap fra Simone? Jeg sagde jo, at det nok skulle gå. Har fået den. Men hvad med alle drengene? Hvad hvis vi bliver mobbet resten af året? Altså, ja, vi er i slutningen af maj, så det er ikke så lang tid, til vi går ud af 9. Det er rigtigt. But still. Jeg er sådan to uger tilbage. Ja, præcis. But still, så bliver det en lang måned. Men vi skal nok komme igennem det, hjertemoji. emoji. Men hvad med gymnasiet? Der tror jeg ikke, vi bliver mobbet. Altså, hvis de er barnlige nok til at gøre det i 9., så er det vel også i gymnasiet. Helt 100. Ja, fuldstændig 100 Skal Jonas ikke også på efterskole? Jo, det tror jeg. Lad os så håbe, at det lige os ikke gør noget dumt til mine nye dumme venner. Det tror jeg ikke. For eksempel at sætte ild til os. Ja, ja, som brænder sådan noget. Ja, ja øh. lad os håbe på det bedste, hjerte emoji. Men se nu at få læst op. Der er ikke lang tid til eksamenerne. Jeg magter det ikke. Vi får også snart masseret tid til det. Mm -hmm. Det kan godt betale sig at begynde i god tid. Jeg skal også nu. Så ses, hjerte emoji. Bye, vinke emoji, hjerte emoji han har ret. Jeg burde snart læse op. Der er snart eksamener. Yes. Altså, det er sidste skoledag yes. På fredag. Yes, sidste skoledag, ja. Yes. Yes. Og så har vi jo læseferie. Jeg håber, der ender med sådan en slåskamp. Ja, præcis. Hvis man kan kalde det det. Men så kommer eksamener altså også. Og jeg magter ikke dumt. Jeg henter en fysik- og kemibog fra min taske og lægger mig ned under dynen. Jeg sætter ned. Det. <laughs> <Sætter, ja. laughs> det er det. ja, ja. Det bare til søvn. Kovalente bindinger. Ja. <laughs> lige have lidt hyggeligt lige hos slik, lige sidde og læse på psykokemi. Spise Denne. en hel pose p ja. Så kan jeg lige nå min p her, kan jeg lige nå en lille, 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 lille kop kaffe. hygge, hygge. Bare... Nå, første kapitel. Mm. <laughs> ja. jeg sætter noget musik på og begynder så stille og roligt at læse. Jeg får du ikke læst meget, inden jeg bliver sulten og bliver nødt til at gå ned og finde noget at spise. Min forældre sidder begge to ude på terrassen med en kop kaffe, så der er stille i huset. Mm. Jeg finder noget brød og laver en lille sandwich med kylling og pesto. Jeg har heller ikke fået morgenmad, så det er godt med noget mad. Jeg sætter mig udenfor i hængekøjen og nyder det gode vejr om min sandwich. Da jeg har spist den færdig, ligger jeg bare og slapper lidt af i hængekøjen og ender med at falde i søvn. Typisk mig. Selvom det kun er få timer siden, jeg vågnede. Ja, det er det. Altså. Kapitel 23. Lukas synsvinkel. Søndag er godt og dårligt. Godt, fordi man har fri. Dårligt, fordi man skal i skole i morgen. Jeg fokuserer altid på det dårlige, og derfor er mig og søndag ikke gode venner. Så jeg bruger det meste af dagen på at surmåle overskud i skole Men ikke i dag. I dag bliver det forhåbentlig en god søndag, hvis de altså eksisterer. Solen skinner udenfor, fuglene synger. Det er mig. Vi har sidste skoledag på fredag, og jeg har tænkt mig at få noget ud af dagen i dag. Så jeg skal ud og løbe. Jeg hader at løbe, jeg gør det aldrig, men jeg har det godt. Men jeg har godt af det, og følelsen efter at have været løbet er god ved det kun, fordi vi har løbet nogle gange i idræt. Men som sagt er planen at få noget ud af dagen og gøre det til en god dag. Jeg får hurtigt noget løbetøj på, og så ellers ud af døren. Været udenfor er måske lidt for varmt til at løbe i, men det går lige. Jeg har hørtelefoner i og en playliste fra Spotify. Kører fra min telefon og op til mine ører gennem dem. <går> ah, okay, ja, på den måde. Jeg er igennem ledningen. Jeg løber langsomt i mine egne tanker ned ad en sti og hen til søen. Rundt om søen. Løber gennem skoven på vej tilbage. Den rute er nok omkring de 6 km eller sådan noget. Og jeg siger ikke, at jeg løber hele tiden, for det gjorde jeg ikke på nogen måde. Jeg stoppede hele tiden og gik nok mere end jeg løb. Men whatever. Det er bare et tegn på, at jeg skal løbe noget mere. Jeg kommer hjem og går i bad med det samme, da jeg sikkert stinker. Og nu sidder jeg så her kl. 11.08. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg har været ude at løbe og ved ikke, hvad jeg, skal lave, hvad jeg nu skal lave af produktive ting. Så jeg skriver til Nora. Hey, hjerte-emoji. Han svarer ikke. Hm. Jeg venter lidt. Intet svar. Hm. Hvad laver han? Han har altid sin telefon på sig og svarer altid inden for 5 minutter. Og i værste tilfælde inden for 30 minutter. Men det er nu en time siden, jeg skrev, og han har skrevet flere beskeder. Uh, red flag. Hallo. spørgsmål tager en hjerte-emoji. <laughs> Nono. Nono. Ja, ja. Det, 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 altså, det er mit nye navn til dig, smiley-emoji. Hvad laver du? Hvorfor svarer du ikke? Sur smiley-emoji. Nå, men jeg lader det være. Og besluttede mig for at læse lidt til eksamen. Hvis I ville vide det, så så jeg Netflix, mens jeg ventede på, at han svarede. Men stort set lige, da jeg begyndte at læse, ringer min telefon. Det er Noah. Og hvor svarer du ikke? Der er stille lidt. Lukas! Der er gråd i hans stemme. Noah, er der noget galt? Jeg kan mærke, at jeg bliver lidt nervøs. Og får en klump i halsen, er der sket noget. Der kommer mere gråd fra ham i den anden ende af røret. Jeg kommer over. Han svarer ikke rigtigt. Så jeg lægger røret på og skyller mod døren. Jeg går stærkt for at komme hen til ham. Mine tanker kører rundt i hovedet på mig. Hvad er der dog sket? Hvad kan der være sket? Er han okay? Da jeg når hans hus, banker jeg kraftigt på døren, hans mor åbner døren. Hun virker stille og rolig, men ikke glad. Hun rykker til siden, så jeg kan komme forbi, og jeg skynder mig op på hans værelse. Jeg åbner forsigtigt døren, han løber hen mod mig, og vi mødes i et kram. Der står vi lidt og holder hinanden helt ind mod hinanden. Eller helt hinanden. Holder hinanden helt ind mod os selv. <gød>, øh, øh. vi trækker os, men står os stadig tæt. Han kigger mig i øjnene. De er fyldt med tårer og er en smule røde. Lukas, uh, Lukas, vi... Uh... Han stopper op midt i sætningen. Hvad sker der? spørger jeg Stille. Min forældre <laughs> har fundet et hus i, i Skagen. Hvad? Åh oh, nej, skal han flytte? Den havde jeg ikke set komme. Men det er bedre, end der er sket ham noget. Tårne presser på. Alle vores drømme om at gå gymnasiet sammen og vores forhold. Han er min eneste ven. Jeg må ikke miste ham. Jeg prøver at berolige mig selv og ham. Men... Uh... Men, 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 der går, men der går jo også noget tid, før jeres hus bliver solgt, der kan gå over, siger jeg. Han kigger på mig. De har allerede snakket med et smæler, og han siger, at der er nogen, der sidder og køber. Jeg kigger lidt ned. Åh oh, nej, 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 det her må ikke ske. Men Noah, Noah, jeg elsker dig. Jeg kan ikke miste dig. En lille tråd triller ned i min kind, så er det sagt. For første gang, jeg elsker dig, og det føles fantastisk at få det ud, for jeg elsker ham virkelig. Jeg elsker også dig, han sagde det tilbage. Han lægger hans hænder på min nakke og kysser mig. Det føles fantastisk at mærke hans bløde fyldige læber på mine. Det var lige hvad jeg havde brug for. Mm -hmm. Han trækker sig igen og smiler meget svagt. Jeg gengælder smilet, men en tårer triller stille og roligt ned i min kind. Vi skal nok komme igennem det her, siger jeg og kigger på ham. En tårer triller også ned af hans kind, og jeg tør den stille væk med min hånd. Men er så langt væk. Flere timers kørsel, siger han håbløst. Vi finder ud af det, siger jeg og hiver ham ind i kram. Det håber jeg mumler han ned i min skulder. Det oh. er fandme noget weak drama. Ja, det det Vi skal flytte. Åh oh, nej, jeg er snart 18, og mine forældre flytter. Ja, oh, nej. Kapitel 24. To måneder senere. Oh. Det var noget af tidshop. <coughs> Lukas. Tror du, lige stop, her. Ja. Tror ja. du stadig de samme? Tror de har long den? Eller tror du, de mm, er... Nej, det tror jeg ikke. Det tror du ikke? Nej. Hmm. Men måske, at de lige skal mødes nu her første ja, gang. Ja. siden. udveksle nøgler. Ja. Lukas synes ikke. Kyskede det støjler. Ja. Ja, oh, for satan, det blev ja, ja. Så tager den. Jeg, er <laughs> jeg er ikke skidt i to måneder. Jeg er ikke skidt i to måneder. en lille mørkebrun tot af hans hår er røget ned lige foran hans ene lukkede øje. Hans vejrtrækning er så dyb, at jeg kan høre, når han puster ud og ind. Mit hoved hviler på min hånd, som ligger med albuen i sengen. Der bliver banket på døren, og Nora åbner søvnigt sine øjne. I skal op, råber hans mor, som står ude foran døren. Nu er sukker og kigger ja, lige, jeg, jeg ved godt, nu, nu, nu kører det er ikke, blevet ikke, men jeg, jeg bliver nødt til at lige ja, at sige noget. Ja. Nej, hvad? Hvad? Jeg tror ikke, deres hus er blevet solgt endnu. Nå, okay. Jeg, noget. Så ja. vil jeg sige, at det er fucking koldt, det der med at være sådan. Nå, no, du har rigtig, eller, ja, no, nu er du rigtig fået dig en ny mandekæreste, var, hvis de har gået lidt efter hus i Skagen. <løb> ja, ja. Du ved, det er jo ikke sådan noget... Det kan også være, at de har, det har haft det super stramt med det, og så var vi blev nødt til at flytte. Ja, ja, men de ikke har givet diskussionen, fordi det er bare vores hus er blevet solgt. ja, ja. Det er simpelthen for godt i tilbud. Ja, præcis. Vi har kun tabt 200.000 på det. Vi ja, ja, ja. De bliver bare nødt til at flytte nu. Ja. Har I fået arbejde? Nej. Nej, præcis. Vi er finansielt fuldstændig på røven. Ja. Det er fandme koldt lavet. Ja, det er det godt Råber ja. øh, hans mor, som står ude foran døren. Noah sukker og kigger med sine trætte øjne over på mig. Han har lidt søvn siddende i hans øjenkrog, og hans hår er uligt. Han kigger over på mig. Jeg gider ikke. Jeg tager hans hånd under dynen. Du skal nok få det godt deroppe. Han ligger sig på ryggen. Fuck Skagen. Jeg vil være her. Jeg ved ikke engang, hvorfor mine forældre vil flytte. Jeg vil bare ønske, at jeg kunne blive. Jeg ved ikke engang. Jeg ved ikke Jeg det ikke. Jeg ligger det ikke mig også Det, det på ryggen. Mor, der det er en ved det. det. Forfatter <laughs> vil det ja, ja. Men det er sådan noget usagt noget. Ja. Så kan hun tweet på et tidspunkt, ja. at ligesom, jeg er dommelt over homoseksuel. Ja, ja. Præcis. <laughs> Grunden til, at de ville flytte, det, det var, var faktisk, fordi faren han havde købt en isbutik. Butik. Og konen og moren, hun er... Uh, hun laver ure, armaturer. Ja, ja, hun laver armaturer. Fuck det. Ja. <laughs> hun har sit eget mærke. Hashtag fuck det. Hashtag fuck det. Hashtag fuck who cares. Yeah. Hashtag, du kan læser læse det her. Hashtag, <laughs> lad mig være i forholden. <laughs> Hashtag, bare, kvinder skal ønske... være sammen med kvinder. <laughs> kvinder skal være sammen med mænd. Ja, kvinder er ikke noget, der findes. Yeah, yeah, yeah. <laughs> fucking JK Rowling. Yeah. Jeg ligger mig også på hulken. Jeres hus er solgt, så det er ikke rigtig en mulighed. Han drejer hovedet mod mig. Jeg vil ønske, det var. Jeg drejer også mit hoved, så jeg kigger med øjnene. Skal det være i dag, I flytter? Han sukker. Vi har skubbet det længe nu, og mine forældre kan jo nærmest ikke vente. Plus, mm. vi har lejet en flyttebil. Nu er jeg nu op. Vi skal skynde os, det bliver en travl dag. Han sukker og rejser sig langsomt op. Han rækker mig en hånd og hjælper mig op at stå. Vi får hurtigt noget tøj på Skal at det gå. være i dag, I flytter? Det er fandme langt ja. udsat. skal I flytte i Skal dag flytte i, dag? I dag? Altså, ja, ja vi har trukket den langt, så ligesom om, den anden familie står ude foran så, ja. Kom nu! Ja. <laughs> Tag da et bo i telt herude foran. Ja. <laughs> Uh, vi får hurtigt noget tøj på og går ned under for at få noget mad. Mm. Så set alle deres ting er pakket ned i kasser. De eneste møbler, der er tilbage, er deres senge, som de er i gang med at få ind i flyttebilen. Alle mindre ting er pakket ned i kasser, og mange af dem er allerede ude i bilen. Nu har foreslået at gå en tur, da vi alligevel ikke har så meget at lave. Vi går langs fortorven mod skoven. Solen skinner og fuglene synger. Vi er i slutningen af sommerferien, hvilket vil sige, at vi snart skal starte i gymnasiet. Vi skal så ikke bare gå samme sted, som vi ellers altid har troet. Da vi når lidt ind i skoven, er der en bænk, som vi sætter os på. Nora kigger lidt ned i jorden og skraber lidt i den med sine fødder. Hvordan skal det fungere? spørger han pludselig. Han kigger op på mig. Hvad mener du? spørger jeg. Ja, altså med vores forhold. Jeg kigger lidt i jorden. Det har jeg ikke rigtig tænkt over. Lang distance. Jeg lyver lidt, da jeg siger det. Jeg har tænkt over det. Jeg har tænkt meget over det. Men jeg er på ingen måde kommet frem til noget. Det vil ikke kunne komme til at fungere, siger han og kigger Hæ. på mig med hans flotte øjne, som stille begynder at blive våde. Men hvorfor ikke? Vi kan jo facetime og skrive og besøge hinanden. Jeg kan mærke, at jeg får tår i øjnene og bliver lidt frustreret. Jeg må ikke miste ham. Han kigger seriøst på mig. Lukas, vi... Vi bliver nødt til at slå op. En lille tårer triller ned af hans kind. Fordi jeg skal fucking ikke flytte til skab han kan også. Nej. Er du klar over, at der kan være alt muligt? Det der? er jeg ved det er der. Det er city. ja. Det er det, jeg lige kendte at komme op, når det er sommer. Ja. Og det er sommer Jim nu. Lyngvild. Jim Lyngvild. Det kan Gustav. Ja, ja. <laughs> Uffe Bukart. Peter Fordi. <laughs> Thor Lindholm. Uh, Hans Pilgaard. Hans Pilgaard. <laughs> han uh, uh, ham, der er den høje fra Godoften, Danmark. uh, <laughs> Det uh, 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 uh Dennis Knudsen. Nikolaj Likås. Ej. <laughs> <laughs> lad os se. Lad os se. Ja. I det Jeg kigger ned i jorden, uh, jeg kigger ned i jorden og prøver at holde tårnen. inde. Kan, I give det en chance? Kan vi give den chance? Jeg kigger på ham, og han kigger ned. Jeg vil ønske, at vi kunne. Men det vil ikke være godt for nogen af os. Vi skal starte en ny hverdag. Flere tårer triller ned i hans kinder, og de er også begyndt ved mig. Det kan du sagtens sige. Det er ikke dig, som skal blive hjemme med de samme mennesker. Mm. Han griber min hånd, men jeg trækker den til mig igen og kigger ham med øjne fyldt af tårer. Jeg elsker dig jo, siger jeg stille og kigger ham i øjnene. Jeg elsker også dig. Og endnu ved du det godt, men det er det, som der bedste. Han tager min hånd og giver den et klem. Denne gang lader jeg den bare være. Vi sidder lidt i stillhed. Mit hoved ligger på hans skulder, og han nu så stille mine fingre, som er flettet ind i hans. Jeg nyder bare den tid, jeg har med ham, inden han tager sted om få timer. Vi, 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 kommer også til at se hinanden en gang imellem. Han prøver at virke optimistisk, men der er en gråd i hans stemme. Jeg svarer ikke, men kigger bare på hans bløde hånd og fingre, der er lige så stille nu som mine. Der går lidt tid, hvor vi bare sidder og nyder hinandens selskab, inden vi beslutter os for at gå hjem af. Vi går med tunge, slæbende skridt hen ad fortorvet, hånd i hånd. Mm. For så sagt farvel, så vi kan komme afsted, smiler ja. Noras mor. Som er helt okay med det. Som er helt okay. Og nikker stille <laughs> sådan, så man mod vi, mig. Sagt, man lukke ja. Og nikker stille mod mig, der står få meter væk. Nora mm. kommer stille gående hen til mig og kigger mig dybt i øjnene. Det var ikke meningen, det skulle ende sådan her. Han kigger lidt ned, men så op igen. Det er jo ikke vel for altid. Vi vil jo stadig kunne se hinanden. Hans øjne begynder også at stille at blive fyldt op med tårer. Det har mine allerede været et stykke tid. Vi står lidt og kigger på hinanden, men ender med at kramme. Vi klemmer begge hårdt og har hinanden helt tæt. Jeg elsker dig, og det vil jeg altid gøre, mumler han i min skulder. Jeg elsker også dig, mumler jeg tilbage. Vi trækker os og kigger kort på hinanden, men så placerer han sine hænder på mine kinder og hiver mig ind i et sidste kys. Jeg lægger mine hænder om hans nakke og nyder det, Hvert eneste millisekund. Vi trækker os og har nu begge et lille smil på læben. Jeg kan se hans mor, som står bag ham nogle meter væk. Hun kigger i den her retning og smiler stort. Vi rødmer begge lidt, og en meget lille grin undslipper vores læber. Vi ses, Han smiler han. Vi ses, Han smiler jeg tilbage. Han går med langsomme skridt mod bilen, hvor hans forældre allerede sidder. Og så kører de. Han vinker stille om fra bagsædet, og jeg vinker stille tilbage til ham. Og så drejer de om hjørnet og hvem havde vidst, at det var sidste gang i meget lang tid, at jeg skulle se ham? Slut. Uh. Ja, så sluttede den der Jan. Den sluttede der. Den var, mm. den var god. Ja, den var rigtig, rigtig god. Jeg kommer til at tænke på, at de begge to er 16 rigtig meget her til sidst. Ja. Øh, i historien, og så kom jeg til at tænke på, kan du huske dengang, vi var til fødselsdag i sidste sommer, da vi var til det der fødselsdagsfestival sammen, ja, ja. hvor vi øh, mødte de der, fordi vi jo, du ved, vi jo gamle, ja, ja, ja. Øh, til den fest, der var vi sådan jævnaldrende, men så var der nogen, der ligesom var bartenderen til den her fest, ja. som var noget yngre, ja. og så da vi blev fulde, og de blev fulde, og vi så snakkede med dem, så sagde vi sådan, ja, yeah, du er 16-18, du ved sådan, ja. og, og du tror, du har regnet livet ud men det kan du huske ja, ja, ja. det? Ja, ja, det kan jeg godt, <laughs> det kan jeg godt. <laughs> og vi blev i, for, altså, I forstår det ikke. Jamen, det var, også, det var er fordi 30. vi startede med at snakke om det der med, fordi der var en af dem, han var sådan, åh, jeg har så syge tømmermænd, og så ja, sådan, du aner ja. ikke, hvad tømmermand er. Nej. Du har ingen anelse. Du har ingen anelse. Du har slet ikke prøvet det nu. Du har slet ikke prøvet der, at have det, der, det, er sådan noget... det der, det er ingenting. Nej. Det er ingenting. Altså, du står op. Ja, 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 ja. Du er ikke opkast at komme ud af øjnene. Nej. Det lyder du at slappe af. Ja. Øh, jamen, det er rigtigt. Og, men sådan har jeg, altså, da jeg hører den her historie, så er jeg også sådan lidt. Hvis at, hvad hedder det, de har jo været venner siden børnehaveklassen, ja. været de eneste venner, og de er ikke venner med nogen andre i klassen, Nej. og så da de så bliver 16, så begynder de så at kysse og sådan noget, mm. der tror jeg også, at jeg som forældre vil være sådan lidt, uh... det er fint, I skal bare gøre hvad I men er I sikre på, at det ikke er fordi, at I er de eneste. Ja, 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 præcis. Det er det. De er ja, ja. vel? Ja. Jamen, det er også bare, fordi de kommer også bare til at savne hinanden, fordi de er venner. Ja, ja præcis. Altså, men ja, det. det hele handler om sådan, at oh, vi skal være kærester. Ja, vi skal være kærester, vi elsker et andet og sådan noget. ja Det for, så er sådan, godt, fordi, fordi hvis de ikke havde været kærester, så er de bare sådan, det er super nede, men jeg kommer bare op og besøger dig. Ja, altså. ja, ja, præcis, ja. Men fordi de er kærester, så er det sådan, vi kan aldrig sådan, det ja, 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 det er det. Men jeg forstår heller ikke, at hvis man har været i et parforhold, fordi de har været venner siden børnehavepladsen, så de er jo kendt ja. i, den i 10 år. Ja. Og så nu er de så begyndt at kysse, og så er det ligesom om, at så er, det sådan, så er deres forhold bare slut. Ja, ja. Fordi at de er begyndt at kysse. Ja, det det. Hvor man er sådan, altså du ved, hvorfor kan de ikke bare være sammen? Altså, jeg forstår, altså jeg ved godt, langestangsforhold, og det er også fint nok, at det der plaster, der skal hives af og sådan noget, ja. men jeg forstår det grundlæggende ikke, fordi at det er jo altid en forestilling om, hvordan det bliver, som ja, ja. gør, at man siger nej. Ja. Du ved, det er altid sådan noget, hvorfor kan man ikke bare man sige, kan jo lige, så godt prøve det. lige prøve tre måneder, og så se, ja. og så sige, nej, det er nederen, ja, ja. Så lad os lade være. Ja. I stedet for bare at være sådan, nej, jeg kan ikke tage til sig og have en kæreste. det er simpelthen umuligt for mig. <laughs> ja, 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 det er fuldstændig sindssygt. Ja. Det er for langt ude, fordi de har været venner i så lang tid. Ja. Men, det er det jævligt. Men det der er, jo, ja. ikke. Den slutter på det første gang, så, så i meget, meget lang tid. Ja, ja, ja. Og det, der er det gode ved den slutning, det ja. er jo, at den er åben. Og det, der er endnu bedre, ja. det er, at der findes en tår Perfekt. Perfekt. Det er rigtig godt. Det er rigtig, godt. Rigtig, godt. godt. Ja. Ja. <laughs> så Hvad er det bare sport i tåren? Hvad hedder den, Jan? Den hedder... Øh, den her hed jo Drengen, jeg elsker. Ja. Tåren hedder Drengen, jeg elskede. Aha. Så han kommer måske tilbage... Måske. Indikeres ret hårdt. Han tager op til den der vinderuge der ja, i Skagen, præcis, ja. og så er han bare sådan, hvad fanden laver du, de, man? Spilgård, og så bare, ja. Hans? <laughs> Tur? Peter? <laughs> Nikolaj Likås? <laughs> ja, vent. <laughs> ja, lad os uh, hvad hedder det? Uh, ja. Jeg synes, at der, der er noget ind i det der, hvor sådan rent forsvarlighedsmæssigt, hvor man er sådan, I lader ikke til rigtigt at kende andre. Altså, det er fint nok. I må gerne endelig være kaster. Ja. Men jeg synes også, der er noget af det der med, at lige, du ved at være den voksne, og så lige gå ind og sige sådan Men det er fordi, der er, de voksne i den her historie er ikke særlig voksne Nej. Det er det, der er problemet de, Der er ikke rigtig nogen af dem, der sådan tager ansvar for, det, for det her, den her situation, fordi det er super fint Ja, ja Men, ja. men, men de, man må bare lige sige De lader dem også bare sådan ligge og mos rundt i det ja. <laughs> i for sådan ja, præcis, det er det I stedet, I stedet for, for at være sådan, sige hey, I kan da bare se hinanden Ja altså, Jeg ved godt, det er lidt bøvlet sådan med transport frem og tilbage Ja, det må så. være i Jylland i hvert fald, det foregår Øh, jamen jeg tænker at i værste fald så er det jo sådan du kan vel ikke komme længere væk end en nærmest København. Nej, nej nej København nej, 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 til Skagen. Nej. Øh, er vel den længste de Hvad tager. vil du sige var historiens morale? Har du nogen? Nej, øh, der er ikke rigtig nogen antagonist i. Nej, ikke der, er af, ikke nogen, der er ikke nogen der lærer. noget Ikke over the system. Nej, der er ikke nogen ikke der, af, du, der, af, du ja, ved. Det er sådan ja, indbygget indbygget uh, anti. Øh. Ja. Det er også ærgerligt Det er unaturligt. Ja, ja, ja. Jamen det er det. Jeg synes jo, jeg synes faktisk, at det var en rigtig, rigtig fin histori historie, fordi at den, øh, hvad hedder det, selvom at det var meget sådan, så tog vi over til dem, og så sagde de sådan, og så tog vi over til dem, og så sagde de sådan, og så var vi nede i klassen, så var der nogen, der havde sådan og så fik de at vide, at det skulle være med. Ja. Altså, der var ikke rigtig nogen sådan, du ved, der var ikke en, der blev så sur, at han smadrede hans cykel, eller sådan Ej. du ved, der var ikke noget, hvor det sådan rigtig blev farligt, som det jo desværre godt kan blive, ja, ja. Øh, så det var ikke sådan en rigtig drama, men det var, man kom lige igennem det hele. Ja, hvilket var, det gjorde man var meget man var lige inde og synagtigt altså at de de interne kampe var meget fede ja. altså den de interne fortælling var ja. meget fed men altså det eksterne det var bare sådan lidt... Øh, ja. altså, der... Men det er også lidt sådan en det var også lidt sådan en du ved the what everybody knows version Ja, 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 det var det. Det var sådan, Udgæver hvis du skulle finde historie. på en historie ja. om, om ja. en, der finder ud af hvis en homoseksuel... Hvis jeg skulle vel... skrive 24 kapitler ja. om Hvad to gange, der finder sammen, så, så ville det her ske. Ja. Fuldstændig. 100. Ja. Så derfor så kan det være, at vi skal kaste os ud i turen en dag, fordi det kan være, at den, du ved, bevæger sig uden for cirklen ja. af ja. what's to come. Desværre. Nå, men det var dejligt. Det var hyggeligt. Uh, har du mere, du vil sige, Jan? Nej. Tusind, tusind tak, fordi at I lytter til vores podcast ude. Det er vi virkelig, virkelig glade for. Vi ved godt, det her det var en lidt øh, anderledes historie, så I må endelig gå ind og skrive til os, hvis, at det er okay, at vi engang imellem læser noget, som er sådan lidt ligesom det her. Mm. Øh, I stedet for ren og skær fanfiction, og I, øh, I synes, det er lige godt. Øh, det vil vi i hvert fald meget gerne vide under Så er det altid rigtig rigtig dejligt at høre fra, at vi elsker, når I skriver. Vi bliver oprigtig glade hver eneste gang. Yes. Og så, sender, så tager vi et screenshot. Den første, der, os, der ser, den tager et screenshot af den besked, der er sendt. Og så sender vi til den anden, og skriver vi, ja, yeah! og så spejler vi face. Og så nogle gange, så sender vi en gif. Så sender ja. vi en sjov gif. Ja, <laughs> til den anden, fordi vi bliver så glade. Så det skal I endelig blive ved med. Husk, at hvis I sidder på noget derude, som I har læst, og som I godt kunne tænke os, at vi læst så send det til os. hvis I selv har skrevet det, eller det er noget, som vi bare finder på en eller anden hjemmeside, som I synes kunne være griner, vi højt, så send det til os. Find os på Instagram. Facebook har vi egentlig også og så husk at mm -hmm. Og så bare husk at have det fucking nice. Have det griner. Have ha det, fucking griner. Tusind, tusind tak, på podcast. Sig til din kæreste, du fælleste, eller til din kammerat. Ja, din det ved det. Gør det, før du dør. Gør det, før det er for sent. Ja. Kast ud i livet. Vi ses. Pas på jer selv. Hej.